Hej og velkommen til heavybetting.dk. Vi har været væk i rigtig lang tid på tv-fronten. Det har vi gjort på grund af voldsomme flytteproblemer og hovedproblemer osv. Og som I måske allerede nu godt kan fornemme, så er det ikke helt og endegyldigt fået løst problematikken. Til gengæld så har vi så stor lyst til at komme i gang med det her web-tv, så vi ikke rigtig magtede at vente længere. Inden længe så har vi vores rigtige studie på plads. Indtil da, der må jeg altså nøjes med en hvid baggrund og noget skygger, og stadigvæk undertegnet som noget sten, og så selveste Don Nikolaj Baldyr, Baldorf, også kendt som herover. Og Baldorf, han kommer her til her i løbet af foråret. Han kommer til at være meget fokuseret på engelsk fodbold, og også Superligaen, som du vil kaste din viden over. Og måske så skulle vi i virkeligheden bare springe ud i det med det samme. Vi tager et smut til England, hvor Stoke hjemme tager imod Southampton. Der skal vi ud på et målrigt opgør, fordi vi er ude på over 2,5 mål. Ja, og det gør vi jo blandt andet, fordi Southampton jo de seneste par kampe ikke har vist den samme defensiv styrke, som de havde tidligere i vinters, hvor det var, at man holdt det buret rent flere kampe i streg. Det er blandt andet, fordi man fik et rødt kort imod West Ham i Wanyama, og han fik 5 spilledages karantæne, for det var hans andet røde kort i sæsonen. Så der får han lige en akkumuleret dom, hvis man kan sige sådan. Ja. Og så sidste uge mod Sunderland, jamen der fik de også José Fonte. Han fik et rødt kort også i den kamp, så han er så også i karantæne i den kamp. Og det er bare to meget vigtige spillere for Southampton i det her spot. I det startende midterforsvar anfører så deres hånd i defensive midtbane, som dækker et utroligt stort område. Så der er ingen tvivl om, at Stoke i kraft af deres hjemmebanefordel på Britannia Stadium jo nok kommer til at få en del flere chancer, end Southampton måske er vant til at give væk. Så derfor kan jeg godt forestille mig, at Stoke i hvert fald i den her kamp kan komme på tavlen en del gange. Ja. Og nede i den anden ende, jamen der er Southampton jo stadigvæk et rimelig fornuftigt hold. Altså de er meget afklaret omkring, hvad de skal og hvad de gør. Og Stoke er ikke så gode defensivt, som vi har set tidligere. Det er jo ikke længere det der, Tony Pulis siger. Stadig et sindssygt svært stadion at besøge. Ja, det er svært stadion, men det er umuligt at score dernede. Der er faktisk relativt mange hold, der kommer på tavlen dernede, fordi man faktisk også begynder at køre på omstilling mod Stoke. Ja. Kunne man jo ikke tidligere, der overlod jo altid initiativet til deres modstander. Ja. Men Mark Hughes har jo så begyndt at spille en anden form for fodbold. Man har jo også nogle ener, Luis Shaqiri og Arnautovic, der kan afgøre kampene, men som også er langt. Og stadig storken på bænken. Ja, stadig storken på bænken. Men det betyder så også, at man giver måske noget, eller man giver det ret ofte lidt mere bagrum, hvilket betyder, at modstanderen rent faktisk også kan køre omstillinger på dem, og så være farlig der. Og der er det givet en del mål i dag. Så derfor så skal du altså spille på over 2,5 mål i opgøret Stoke-Southampton, og den har du fundet til odds 2,45, og den er fundet hos Unibet. Hvor langt ned er den spillebold til? Jamen altså, jeg er med på, at der er selvfølgelig nogle fælder omkring den her med, at de måske godt kan måske ikke gå så meget efter sejren her, men det synes jeg, de skal gøre. Det er tæt op i toppen. De kan altså komme med ind i Europa League-pladserne, hvis de går efter sejren. Så derfor tror jeg, det bliver lidt mere åben, end bookmakerne gør. Men stadig 2,30, fordi der måske godt kan ligge nogle felter der. Men 2,30 synes jeg er fint. Sådan der. Nederværdi, der ligger altså ved 2,30-mærket. Vi har fundet til 2,45 hos Unibet. Det var det første af en lind strøm af masser af web-tv, som vi endelig har fået gang i igen. Så velkommen tilbage på den her del af Heavy Betting, hvor der for øget venter rigtig, rigtig mange store nyheder lige rundt om hjørnet. Men det må vi jo vende tilbage til på et senere tidspunkt. Lige præcis.